Jeg hedder Morten Osøller. Jeg bor ved Vinderup i Danmark. Jeg har en kvægård med 300 køer, der pt. giver 13.000 kg mælk. I Danmark der har vi jo i de sidste par år haft noget, der hedder kompaktfoder. Glas og majs snittet kort, meget kort snitlængde og en forholdsvis fugtig blanding, meget kort og energirig foder. Der er Shredledge, kan man sige, noget helt andet, hvor vi går i lang snitlængde. Morten han blev meget begejstret for det her Shredledge, så han valgte faktisk at få snittet alle sine 145 hektar med majs med Shredledge. Jamen før der brugte vi jo græs og majs og sojastrå og rapshalm, og det vi så gjort siden vi kom over på Spreadlegs-majsen, det er, at vi kom over, at vi bare piller rapshalm ud. Det er Helle fra Vestjysk Landboforening. Altså det hun sagde, overgangen fra almindelig majs til Spreadlegs-majs, vi skulle gøre det over lang tid. Hun sagde 3 uger, og vi brugte faktisk 6 uger på at bare komme op på 50%. Det var rigtig godt. Altså det tager tid for køerne at tilvænne sig det, og det er jo noget helt nyt for køerne, det her. Jeg synes, det ser meget godt ud heroppe med Morten. Det er den rigtig snitlængde, og han har virkelig fået delt kernen fint. Og som I kan se i siloen bag ved mig, så ser det meget rygeligt op herude. Morten går meget op i, at han har godt foder, rent foder, for det er det, han meget gør. Det bliver rigtig godt kørt sammen. Altså det her, det bliver rigtig godt kørt sammen. I forhold til vores almindelige majs i år, så da de udtog prøveren, så var der, selvom der var meter i forskel på isolatestakken, så var der mere i den pose, som var fra Shredleg. Det kørte rigtig godt sammen. Han ligger med en besætning på 300 køer med en ydelse på 13.000 kg mælk, som i top 20 i Danmark, så det er meget fint. Så det er helt klart en landmand, der går meget op i ydelse og dyrevelfærd. Altså vi startede 1. december med at fodre 50% med Spreadlegs og så 50% almindelige snit af majs. Det er 3 uger siden, at vi gik over på 100% Spreadlegs. Det der skete, det var, at de steg i fedtprocent, og de holdt mælkeydelsen, og de blev stabile i maverne. Det har bare været rigtig positivt. Sundheden bare i top. Vores aktuelle ydelse den ligger på 13.000 kg mælk. Det er 40 kg mælk per producerende ko. Vi mælker 3 gange om dagen. Proteinprocent på omkring 3,40 og 0,25% i fedt. Hvis vi omregner det til kilo energikorrigeret, så er det jo en væsentlig indtjening her i forhold til det, som vi egentlig har i udgifter til det. Det er jo alfa og omega i det her. Altså Spreadlegs, det er fremtiden for os. Altså vi kan se sundheden ved køerne, og vi kan se, at de kvitterer for det igennem ydelsen. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert, at det er en succes det her.